Skuldertræning med elastik. Stil dig på elastikken med strakte arme ned langs kroppen. Før herefter langsomt skuldrene op og ned. Træn til dine muskler bliver trætte, hold en pause og gør det derefter to gange til. Hvis du kan løfte mere end 20 gange i træk, så er modstanden for let, og du skal stramme elastikken yderligere. Med tiden skal du gradvist lave øvelsen sværere. Du kan også lave øvelsen med håndvægte.